Julie Svane skrev sidste år bogen Sank, spis af naturens køkkenhave sammen med Johanne Bjørndal. Og i dag er hun på tur med landskabsarkitekt Lone van Dørs for at finde spiselige planter på Christianias vold. I sidste udsendelse fandt de blandt andet skvallerkål og brændenæller, og i dag går jagten ind på løgplanter. Men det er lidt heldigt, der er ramsløg her. Jamen, det er lidt fordi tidligt. Der er også omme bag ved en bænk heromme, men det er sådan lidt sværere at komme i nærheden af. Så det er jo super. Det er rigtig tidligt. Det er det. De har faktisk været på lune steder, har de været siden januar. Jeg har set flere, der har plukket. Jamen, det er rigtigt. Ja. Man skal også kende sine steder. Ja. Fordi i Dragør, der er det stadig ikke. Nej. Mit sted der. Det er for koldt stadigvæk. Ja. Ja. Men det er jo meget godt. Ja. Og nogle steder, jeg synes faktisk også, de er begyndt at brede sig meget mere, end jeg husker fra tidligere. Jamen, den er aggressiv. Ja, men det har den jo ikke altid været. Jo. Altså, den har jo været steder, men lige pludselig, så er det bare... Altså, de sidste 10-20 år, så synes jeg bare, den har den altså, har jeg gået. Husker allerede fra min barndom nede ved Stisnæs, ved Skilskør. Der var ramsløg i hele bunden. Ja. Af skoven der. Ja. Det var sådan det. Ja. Sådan en løgduft, når man kørte igennem. Ja. Men det er jo en af dem, man også hører om, at man skal holde lidt øje med. Jo. Fordi den kan ved første øjekast måske forveksles med sådan noget som liljekonvald. Nå, ja, ja. Liljekonvald har nu anderledes blade. Ja. Men det værste, man kan forveksle den med, det er høsttidløs. Og den er jo ikke så meget i det vilde. Det er mest sådan forvildet fra parker og ting og sager. Men det, man kan kende dem her på, det er, at de faktisk per løg har de kun 2 blade. Og når bladet kommer lidt længere op, så drejer det sig en halv omgang, så bagsiden vender opad. Det er jo godt at vide. Ja. Men kan lige, jo, der kan man se det. Ja. Og der, hvor man... Det vil sige, hver... Hver lille løg har kun 2 blade. 2 blade. Og så kommer der så en blomst, og den er allerede på vej her. Oh ja. Fordi hurtigt er de. Ja. Og det bedste kendetegn, det er simpelthen at lugte til dem. Ja. For så er man ikke i tvivl. Nej, det er rigtigt. Mm. Og der er det vel også sådan, at de store, grove blade er ikke så spændende. Altså... Jeg synes, jeg skiller lidt mellem det, jeg kalder delikatessetingene til salaten, og så det, man kan bruge som hakkegrønt. Der synes jeg faktisk, altså de er ikke så kraftige i smagen, de store blade, hvor de små er virkelig, virkelig, virkelig intense. Og sådan noget som sådan en lille blomsterskud her, den er også meget, meget stærk i smagen. Nu våger jeg lige pelsen. Der er krudt inde. Der er forårsenergi. Ja. Ja. Men det er jo ligesom med skvallerkålen. At det fine, det er delikatessen, ikke? Det småtte, småtte. Ja. Og så bliver det mere sådan mad. Ja. Lidt. Det, man kan sige, som er rigtig spændende også ved den her plante, det er, at den ud over at være smuk og virkelig giver noget smag fra sig, så har den medicinsk eller helbredsmæssigt de samme egenskaber som hvidløg. Den indeholder de samme stoffer. Men i lige så koncentreret en form? Nej, det tror jeg ikke, fordi det er jo simpelthen et lille fed, man spiser. Ja. Så det er ikke, man skal nok have noget mere her, men det ved jeg egentlig ikke, hvor stor koncentration. Ved du, nu spiser vi bladene her, ikke? Hvad med løget? Jamen, lige inden... Når bladene sådan er ret store, og mens blomsten stadig ikke rigtig er kommet op, så kan man sagtens grave løgene op, og de er ret velsmagende. Jeg synes, de smager, hvis man lægger dem ned i en rømertopf eller en eller anden gryderet, og de ligger og stuer med, så bliver de utrolig delikate. Så det kan man sagtens. Det har jeg nemlig aldrig prøvet, men det kan være lidt sjovt at prøve. Ja, man skal lige vente lidt mere, fordi løget skal lige have lidt mere kraft. Størrelse. Og så er det, man skal have sin feltspade med. Jamen, jeg havde jo den der glimrende skolelærer, som var amatør på træning, og han skulle engang vise et hold, han var rundt med. Ja. Den der hule. Åh, ja.
og så for at vise den på huset, pustede han røg igennem den, og han blev så syg. Ja. Lige og røg sådan. Gifttyde. Gifttyde, ja. Ja. Som har sådan en meget opsvuld med stor gul rod. Ja, og som man altid ser skåret igennem i de der. Ja. Man skal huske at vaske sin kniv, hvis man har været efter den, ikke? Jo. Men altså, han som egentlig var ekspert, ikke? Som kommer alligevel også bagpå. Ja. Modsat er det jo så lidt hysterisk, når man siger, altså, det går sådan, huha, ikke? Altså, det er for farligt. Ja. Ja, og de der snebær og sådan noget. Jamen, jeg har læst mig til, at du skal spise 1,5 kilo bær, og de er ret bitre. Ja. Så, ja. Bare, man skal passe på med de der giftige planter. For pludselig så pisker man stemningen op. Ja. Der er en flot, vild kørvel her. Nå ja, den er rigtig smuk. Ja. Stor flok. Mm. Men det er jo så en af dem, hvor man skal være forsigtig. For man, som, altså, vildkørvel kan forveksles med skarntyde, som har, har nogenlunde samme flerfligede blade her. Men det, der er forskel, det er, at bladstænglerne, de har sådan en rille, ligesom på en, en rabarber eller en bladselleri. Og på skarntyde, der er bladstilken rundt. Ja. Og så har den pletter. Og den har pletter. Det er det allernemmeste, synes jeg, at kende den på. Det er pletterne. Og så skulle den lugte grimt. Men det er, så tæt har jeg ikke tur at komme på dem. Men det her, det er sådan en af dem, jeg bruger som hakkegrønt. Men man kan også bruge de fine blade i, i salater og sådan noget. Den har jo, sådan så en er det jo altså også dekorativ. Smag. Det altså, er det. Hvis du bare bruger min vase, så er den da fint sammen med et eller andet forårsblomst. Der er også, jeg har også set... i nogle bøger, hvor der er nogen, der har lagt dem oven på brød, når de bærer det, så får man det der smukke mønster på. Ja. Den så. Er da rigtig fin. Ja, men det er rigtigt. Men man skal heller ikke sprede skræk. Fordi hvis man bare lige kender de der tegn, så er der jo ikke noget. Nej. Du og jeg ville jo aldrig tænke, at det var en skarntyde. Nej. Fordi den kantede stengel, ikke? Den fortæller det jo, du... Men det er jo på et tidspunkt, så får man det jo ligesom alle har det med mælkebøtte. Man ser en mælkebøtte, så ved man, at det er en mælkebøtte. Man tænker ikke sådan ligesom over det, men sådan har nogen der også med hunde. Nogle kalder dem hunde alle sammen, og andre de kaster alle mulige forskellige betegnelser på. Skal vi ikke lægge sådan en lille en her med ned? Jo, vores, den er meget, meget dekorativ. Ja. Det er jo dem, der får de her florlette hvide blomster senere på året, når hvidtjørnen den blomstrer, og det er snevejr i maj. Så er det rigtig sommer. Og se, der er violer. Ja, det er det. Ja. Det er jo bare så smukt. Ja. Og nu er det 1. april, og så er der martsviolen. Ja. Ej, men de har været her nogle uger. Ja. Men det er mest på sydsiden her, hvor de har... Jeg overvejede ellers at købe et eller andet eksotisk botanisk have, og så sådan... Ah, dumme det! Der op til, når det nu er 1. april i dag. Men så tænkte jeg, det går aldrig. Jeg har jo også masser af ramsløg. Det er et af de steder, jeg godt kan lide at plukke, fordi der kan man ikke... man skal virkelig være lidt bøvlet, hvis man skal derop og tisse, eller det der er værre. Der er heller ikke så mange hunde. Man kan vaske tisse af, det gør ikke så meget. Det er ikke det farligste i denne verden. Det er jo mere fornemmelsen, ikke? Ja, det er det nemlig. Ja. Det er meget sjovt at stå her om foråret, hvor der ikke er løv på træerne, fordi om en halvanden måneds tid, så er den hyld, der er her, så er den helt tæt. Ja. Og så kan man sådan se de der blomster... ramsløg indimellem, men det er sådan helt, helt anderledes. Kan man dufte den? Er det? Det synes jeg. Tror du ikke, det er nogen andre, der ryger sjovt? Du mener? Nej. Aldrig til at vide. Jamen altså, præcis den her årstid er jo så fantastisk, fordi du har det gennemsigtige, og så har du alt det, der myldrer frem i bunden. Ja. Men det, der så også er lidt sjovt, nu skal jeg lige kravle lidt op her. Fordi så oppe, der er masser af dem hele volden hen, men der er en anden lille løgplante, som minder meget om purløg. Ja. Og det er sandløg,
Og dem kan man spise det, ligesom purløg. Det kalder sandløg. Ja. De står, nogle steder står de sådan i store ture. Og... Ja. Men det var ikke den, vi så før, hvor jeg spurgte dig, hvad det var. Nej, for den ved jeg ikke, hvad det er for en, for det er ikke en løg. Nej. For den smager heller ikke af løg. Og så er der skovløg. Og de er så også lige her. Nu bliver det svært. Og så er der nogle vilde løg, og de er ikke lige her. De er lidt længere. Men hvad kalder du skovløg? Ja, men det skal du se. Det er simpelthen... det første år, så gik jeg og ledte, fordi jeg kunne se, at... Så brede. Jeg kunne se, der var blomster af dem rundt omkring, ikke? Ja, ja. Den lader sådan helt som en lille mini-pore. Det er de jo også i familie med, så det er jo måske ikke så sært. Nej, hvor men jeg kunne simpelthen ikke finde nogen. Jeg havde set blomsterne, og så tænkte jeg, det var da godt nok mærkeligt. Men det er jo fordi, de ligner hundegræs. Ja. Næsten til forveksling. Ja, det gør det. Og man kan godt se, det er lidt mere saftigt. Det er mere saftigt. Der er sådan, ja. Og så er hundegræs jo slet ikke så stort på den her årstid. Nej, det er vel dårligt. Men nogle af, lige her omkring, der kan de... der bliver de faktisk nogle gange sådan... En centimeter tykke i diameter, så man, når de bliver lidt større, ja. Så man kan høste dem. Og de har nogle meget smukke blomster. Ja, det er jo en smag til. Hvordan ser det ud? Ja, det er sådan en kugle, en lille okay. kugle. Ja. Ja. Men det går jo lige nogle, ja. Nogle Men måneder. Men hvor vokser den ud over lige her? Jamen, den vokser det rigtig mange steder, når man først lærer den at kende. Men her på voldene er der utrolig mange. Over på Store Vold. Som jo ligger den der vej, der er der et hav af dem. Det var godt at simpelthen. Lære noget nyt. Ja. Ja det vidste jeg simpelthen ikke. Nej. Vi kan jo lige tage en... Og det der så er forskellen på vild løg og... det kunne godt være, at det her var en vild løg. Fordi den er sådan lidt bredere i det, hvor sandløg, den er rund i ja, bladet. Ja, den her er rund. Den er nemlig rund, og den er bred, så vi har simpelthen tre hele forskellige. Ej, var det tre godt. Forskellige slags løg. Ja. Så er vi glade, ikke? Men ja, det er rigtigt, det ligner et stykke porre, det der. Ja. Det kan være, man kan hyppe den ligesom porre, så får man... Det kunne man sikkert godt, ja. Og så smager de smager simpelthen så lækkert, hvis man gør ligesom man gør med nye porre, lige smørstejer dem lidt, ja. Ja. Og så... ja, så er det bare en dejlig lille nys. Ja. Men ellers så kan man jo også... Jeg synes, sandløg og vild løg, smagen er ikke så stærk, så hvis man putter det ned i noget lidt fedt creme fraiche, eller sådan, det kan man godt, men så bliver den sådan lidt mildere. Hvis man putter det på sin æggekage eller æggemad, så får man sådan mere den rene smag ud af dem. Skulle man prøve at lige tage en bid der? Ja, det synes jeg, du skal. Der er smæk for skillingen. Igen, forårsenergi. Ja. Ja, men det hele smager vel stærkere nu, end det gør om... Ja, det gør det. ...om måneder. Ja. Den er ikke dum. Nej. Nå, nu er der ikke meget til kurven. god nok. Og tilbage står spørgsmålet, hvornår er det så det bedste tidspunkt at samle spiselige planter på? Det er nu. Det er simpelthen lige i slutningen af maj, marts, begyndelsen af april, der kommer alle løgplanterne frem. Ramsløg, vildløg, sandløg. Og det er jo ret sjovt, at de har gjort det, at de har lavet en næringspulje nede i jorden i deres løg, så de kan nå at komme frem, inden alle de andre de får, ligesom får mærket, at solen er begyndt at varme. Så de har ligesom et forspring. Og når alt det andet så er kommet op, så visner de hen og dør, når de har blomstret. Så dem ser man ikke senere hen på efteråret. Du kan finde Julie Svanes bog på biblioteket og hos boghandleren, og hvis du bor på Christianshavn, hos Munk i Torvegade. Du kan også holde øje med Sofiebadets arrangementer, hvor du kan komme med ud og gå med Julie Svane i maj måned.